der noget, jeg kan hjælpe med? Ja, jeg vil gerne kigge på nogle nye frugter. Jamen, vi har jo dem her. Det er det helt nye, der er kommet. Ja. Størrelsen passer måske ikke lige, men kunne det måske være noget, der passede? Ja, eller sådan, ja, det tror jeg. Det er til en fest her i weekenden. Men ellers så er der jo også dem her. De har sådan lidt mere en lidt mere Stone Wars. De er sådan lidt mere... De er også meget fede. Men jeg ved ikke med størrelserne. Hvad tror du, han skal bruge? Jeg plejer at bruge 33-34, tror jeg. Jamen, det ved jeg ikke lige. Altså det er mig, der skal købe dem. Altså, jeg plejer jo at bruge dem. Ja. Hvis du forstår. Jamen, jeg ser lige... det kan være, du lige vil holde op her. Det var... Altså, de er meget fine. Det at tage den røde skjorte herovre.